I denne video vil jeg lave en sproglig stilistisk analyse og fortolkning af et stykke lyrik. Og jeg har valgt at se på Angst af Emil Aarestrup. Og det har jeg valgt, fordi det er et kort, men meget godt lille digt, synes jeg. Og når man har med lyrik at gøre, skal man altid starte med at læse det højt. For hvis der er nogle genrer af litteratur, som er lavet til at blive læst højt, så er det lyrik. Det kommer endda fra ordet lyre, som netop er noget musikalsk, og ved at læse det højt kan man fornemme det musikalske og det lydlige i digtet på en helt anden måde, end man kan, hvis man bare læser det ind i sig selv. Ja. Så det vil jeg gøre nu. Angst. Hold fastere omkring mig med dine runde arme. Hold fast, imens dit hjerte endnu har blod og varme. Om lidt så er vi skilt ad som bærerne på hækken. Om lidt er vi forsvundne som boblerne i bækken. Digtet er fra 1838, og det er skrevet af Emil Aarestrup, som var en dansk forfatter i 1800 til 1856. Og det er altså netop i romantikken, og nærmere bestemt tilhører han den retning, som man kalder for romantismen. Og når man har med et stykke lyrik at gøre, så er det godt lige at starte med det rent formelle. Og hvis vi kigger på det her digt her, så består det af 2 strofer af 4 vers. Ja. Og vi kan også hurtigt finde et rimskema. Den måde man laver et rimskema på, det er at give hver endeord her et bogstav. Og så kan man så se, om der er nogen, der passer sammen, så giver man det samme bogstav. Og her starter vi med mig, og det giver vi bogstavet A. Og så ser vi på arme. Det rimer ikke med mig, så derfor får det bogstavet B. Hjerte rimer heller ikke med arme eller mig, så derfor får det bogstavet C. Og endelig varme, det rimer med arme, så derfor skal det have bogstavet B. Og hvis vi ser hernede den her strofe, så er det nøjagtigt det samme, at hækken og bækken, de rimer. Man kan også kigge på antallet af stavelser per linje, og her vil man bemærke, hvis vi tæller dem alle sammen igennem, at der netop er 7 stavelser i hver eneste strofe. Ja, per eneste vers. Og det ser man her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Og det passer hele vejen ned igennem. Så det vi har at gøre her med, det er altså et digt, som har en fast struktur. Og det er samlet set med til at vise, at det er et traditionelt. Altså det er i hvert fald en traditionel lyrisk form. Det behøver indholdet jo ikke at være. Og hvis vi starter med at se på digtet, starter med at kigge på titlen Angst. Man ved jo ikke til at starte med, hvad det er for en form for angst, men vi har med at gøre her. Men det er i hvert fald noget, vi skal have med, når vi læser digtet igennem. Og det sætter også ligesom de forventninger, som vi har til resten af digtet. Når vi bare hører angst, så forventer man jo noget, som man selvfølgelig kan være bange for på en eller anden måde. Og når man kigger på de første 2-3 linjer i et digt, så har man at gøre med det, vi plejer at kalde de initiale determinanter. Det kunne bare være de her 2. Og de initiale determinanter er vigtige, fordi de ligesom skaber det rum, som vi forstår digtet i. Altså der bliver hele stemningen slået an, selvfølgelig i sammenhæng med titlen. Og det har stor betydning for de forventninger, vi har til resten af digtet, så den måde, vi i øvrigt forstår hele digtet på. Ofte kan man også finde sådan ligesom koncentratet af digtet i de allerførste par linjer, men det skifter selvfølgelig fra digt til digt. Men lad os se på, hvad vi kan få ud af det her digt, hvis vi kigger på de første par linjer. Vi starter ud med hold fastere omkring mig. Det er altså et imperativ. Men når man læser ned igennem, så forstår vi, at det nok ikke skal forstås som en kommando, men snarere som en form for bøn. Samtidig ser vi, at der står fastere her, hvilket jo selvfølgelig siger, at der allerede er nogen, der holder fast om ham, eller om mig. Og der er en, der så tigger om at blive holdt endnu fastere omkring sig. Så det vi har så at gøre med nogen, der holder sig fast i hinanden. Og vi ser også tydeligt, at der er et mig og dig. Vi skal herover. Og det er med til at vise, at det er sådan en form for centrallyrisk digt. Skal vi have. Hvor vi oplever verden gennem et digterjeg. Og fornemmer de følelser, som digterjeget har.
Og det er jo så egentlig ham i det hele taget. Så ser vi også i første strofe her, at der er et semantisk felt på spil, hvor vi kan prøve at markere det. Vi har arme, vi har hjerte, vi har blod, som ligesom hænger sammen. Det er nemlig et semantisk felt, som peger frem på kroppen. Eller det er en del af kroppen. Og som også er en del af naturen. Og det skriver jeg lige med her, fordi det giver mening lidt senere. Samtidig så har vi selvfølgelig også et andet semantisk felt, hvis man læser på en anden måde. Nemlig hjerte og blod og varme, som ligesom kan gå sammen. Jeg kan lige markere det på den her lidt besynderlige måde. Og hænger sammen med et andet semantisk felt, nemlig kærlighed. Så vi har til at starte med ligesom to semantiske felter i spil, nemlig kroppen og kærlighed, som bliver knyttet sammen. Og det kan man jo ikke lade være med at slå sammen til sådan en form for sanselig kærlighed. Altså en kropsliggjort kærlighed. Og det hænger fint sammen med, at det er en, der gerne vil holde sig. Så her står der endnu. Og det er jo med til at, ligesom at sætte resten af den her strofe i perspektiv. I kraft af, at endnu ligesom betyder, at der er noget, det her det er noget, der kommer til at slutte. Det peger fremad. Altså, og det peger selvfølgelig fremad mod døden. Og netop den her relaterer sig til angst, og det er nemlig det, der vi ser fuldt udfoldet i anden strofe, hvor vi har et vi i forhold til mig og dig her. Og i kraft af de her pronomener ser vi altså, at der er ligesom en bevægelse fra mig og dig til at vi bliver et vi, altså en samling, et fællesskab. Og det passer fint med det handler om, at her er der nogen, der ligesom har været adskilte, som så går sammen og bliver til en enhed, og som så ligesom er bange for at blive skilt ad igen. Men ikke bange i den forstand, at nej, bare det ikke håber det ikke sker, men at de ved, at det sker. Og det er nu det her, der ligger i det her endnu. Peger fremad mod den her døden. Og det, de er bange for, det er adskillelsen. Og det er, at de forsvinder, det vil sige selve døden. Hvis vi kigger på det sådan rent semantisk, så ser vi ligesom før, at der er nogle ord her, som ligesom passer rigtig godt sammen, nemlig bærene, og hækken, og boblerne, og bækken. Det vi kan gøre med her, det er jo netop ord, der er hentet fra naturen. Skal jeg det sådan her. Altså præcis det samme, som vi så op i strofe 2, med dem, der er markeret med rød. Så vi har ligesom, altså hvor det er markeret kroppen, som også var en del af naturen, så har vi sådan to strofer, som begge to gør brug af en naturmetaforik. Men hvor det ene sted betyder kroppen og bliver koblet sammen med kærligheden, så ser vi den anden, at det bliver koblet sammen med døden. Og det er jo selvfølgelig fordi, at døden og naturen hænger fuldstændigt sammen. Altså døden er ligesom et grundvilkår for livet også. Hvis vi ser på det sådan rent mere formelt, og undersøger den måde digtet er skrevet på sådan stilistisk, så ser vi, at der er et par bogstavrim hernede, kan vi lige markere. Bogstavrim er med til at give rytme, og med til at skabe sådan en klang, som gør det godt at høre på, og som er en del af det, som jeg netop talte om i begyndelsen, nemlig med, at det er musikalske aspekt i lyrikken. Samtidig ser vi eksempler på assonans. Jeg skriver det her. Der er bogstavrim. Det er også det, hvis man kan kalde alliteration. Jeg kan ikke huske, om der er 2 eller i herinde. Så er der B. Så er der assonans. Og assonans, det er, når man har en gengivelse af en vokal eller vokalrim. Og det ser vi også et godt eksempel på her, nemlig med bærene, der har samme lyd som bækken, og som har samme lyd som, eller hækken, som har samme lyd som bækken. Altså den her æ-lyd. Som også er med til at skabe den her musikalske virkning, som meget lyrik har. Derudover ser vi sådan rent formelt, at her har vi gentagelse, altså man har hold. Og vi ser, at strofen ligesom er bygget op på en parallel måde med at holde fast omkring mig, og så holde fast i mit hjerte, ild og blod varme. Og endnu mere tydeligt hernede, at vi har om lidt, og som. Altså på den måde fuldstændig parallel sætningsopbygning.
Og det skaber sådan en meget harmonisk ramme omkring digtet, som er med til at pege fremad mod det her, at det er traditionelt lyrisk digt, sådan rent formmæssigt. Hvad ser vi ellers interessante stilistiske virkemidler? For eksempel det her komma her, og også hernede i øvrigt. Når man læser det op, så har man en tendens til at holde en pause ved kommaet, for det er jo det, man bruger det til ofte, at adskille forskellige dele af sætningen. Og her har man så, om lidt, så er vi skilt ad. Om lidt er vi forsvundne. Og den her pause er med til ligesom at understrege det, og give det en ekstra betydning, det med lidt. Og om lidt, det skal selvfølgelig ikke forstås sådan, at man er skilt ad, og man er forsvundet fra hinanden lige om lidt, altså om et øjeblik, men mere det her med, at livets korthed. Så hvis vi kigger sådan for rent tematisk på det, prøv at samle lidt op, så har vi altså heroppe sådan sanselig kærlighed, som bliver etableret ved hjælp af de her semantiske felter, og vi har døden og naturen, og det er også egentlig også livet, hvis vi tager det med. Så har vi sådan nogle ting, der holder op over for hinanden, og hvis vi sætter det sammen med titlen, nemlig angst, så har vi at gøre med et lyrisk jeg, som holder fast omkring sin elskede, og hvor elskede holder fast omkring ham. Nu siger jeg ham, fordi at jeg tager udgangspunkt i forfatterens køn. Og ligesom ser den her kærlighed og den her omfavnelse som et værn mod døden, som ligger lige om hjørnet for os alle sammen. Så på den her måde bliver digtet til sådan en form for hyldest til kærligheden og til nærheden, og det er sådan ligesom et skjold mod det her uundgåelige og den naturlige død, som nærmer sig. Og det bliver beskrevet med kroppene, helt konkret med nemlig det her med at holde mig omkring mig. Og hvis vi ser på det sådan lidt mere sådan, tidsmæssigt, det her med, at det er skrevet i 1838, så er det noget, der er voldsomt interessant ved det her digt, nemlig det, at digtet ikke har nogen som helst religiøs side. Skal vi skrive her for at huske det. Så det er et meget verdsligt digt. Og det er selvfølgelig interessant at sætte op som kontrast mod den religiøsitet, som man ville forvente, at folk på det her tidspunkt havde. Der ville døden jo ikke være adskillelsen fra den elskede, men det er det altså her. Og det viser jo, at det der er religiøst digt på den måde, og det kunne jo være voldsomt provokerende på et tidspunkt. Endelig, hvis man skal have et yderligere lag på, så kan man forbinde det med det franskmændene kalder le petit mort, det vil sige den lille død, som er det, de kalder orgasmen på fransk. Og det kalder de den, fordi at man ligesom mister fornemmelsen med sig selv i ekstase, når man får orgasmen. Og det kunne man godt trække med ind her og se det på den måde, at det rum, der ligesom bliver etableret med et par, der ligger sammen og holder om hinanden, eventuelt efter samlejet, og tænker over den her døden, som nærmer sig altid, og som vil skille dem ad, og få dem til at forsvinde, ikke blot for hinanden, men for hele livet og hele det her den kropslige kærlighed, som ligesom binder dem sammen her. Der var i hvert fald nogle perspektiver på digtet, hvor vi både har set på nogle stilistiske træk, hvor vi også har lavet en fortolkning af, hvad det egentlig handler om, og vi har lavet en lille bitte smule perspektivering til tiden, hvor digtet er skrevet i.